Og velkommen i studiet. Hvad synes I om mode i Japan? Altså, nu ved jeg ikke så meget om mode i Japan, men Jeg kan fortælle så meget, at det er lidt anderledes. det er lidt anderledes, det der mode. Altså, Det har jeg jo lige sagt. det er mode i. Nej, modetøj. Ja, det var på. Ikke mig. Hvad gør du dig? Jeg tænker, det er lidt anderledes. Prøv at få den telefon væk. Ligesom at vi er vant til at gå i det, så vi går i Danmark, så vi er vant til at gå i det. Så du er faktisk ret ligeglad. Nej, det Lise. det er sgu da normalt. Nej, ikke alt. Det er jo alle uger på det. Altså, hvis det er der flere spørgsmål? Ja. Kan vi lige se det her? Kan vi lige se mode her? Ja, vi kan komme herind. Så er du ret. Ja, så har vi set det. Ja, rolig. Så, ej, det er lige en audio. Så vi har nok lidt delte meninger om mig og Katrine. Det er det meningen, men synes du også, det er grimt? Jeg synes, det er grimt. Det er bare normalt. Det synes jeg også, det er grimt. Ja, sikkert. Hvad er det, vi skal bruge?